Ja, jeg har jo nok... Altså, primært vil jeg sige, jeg mener, det er min sidste inkarnation. Det føler mig helt overbevist om. Andre klaverjanter har også sagt det. Men når jeg sådan tænker tilbage i mine inkarnationer, så vil jeg sige, altså, det var måske meget rart at få en pæn afslutning, ikke? Fordi jeg har vist ikke altid været lige heldig i mine inkarnationer. Men det har jeg så fået muligheden for den her gang at hjælpe, altså jeg ved ikke hvor mange tusindvis af mennesker, men det er i hvert fald mange. Og så ligesom at prøve at komme ind i den mere etiske form af livet. Og det er hårdt arbejde, men altså, jeg har ikke noget imod det her, når jeg ser tilbage på det. Ikke? Så kan man så sige, at hvis man eskalerer ud af inkarnationsforløbene, ikke? Så er man jo uden for tid igen. Ikke? Altså hvis vi betragter altså, universet med jorden 2/3 op i pyramideformen, så er det jo her, hvor tiden er mest udtalt. Desto længere vi kommer væk fra jorden, desto mindre tid er der. Og det fandt Einstein jo altså også ud af. Og det vil sige, når vi dør og bliver indført på et eller andet plan, ikke, så kan vi, afhængig af hvor meget vi har gjort i den her omgang, eller de andre positive ting, så kan vi altså blive sat op på højere planer og dermed mindre tid. Og det vil så igen sige, så kommer vi ikke tilbage på samme tidsskema, som de fleste gør på en 15-20 år. Så kommer de ned igen. Men der er man altså muligt. Men det står alle frit. Det går. Hvor satser du på at komme hen næste gang? Jeg ved det ikke. Det er også for tidligt at spørge. Jeg ved det faktisk ikke. Jeg ved ikke engang, om der er dyre sportsvogne og frække damer. Det ved jeg ikke. Men det har jeg jo prøvet den her gang. Sådan. Men jeg kan forklare i hvert fald ud fra lidt mere gældende regler, at når man dør, så har man normalt en 3 døgn, altså jorddøgn, til at lave en forandring på. Det vil sige, at kroppens forskellige dele jo ligesom bliver kastet lidt af, og så går man over i en anden tilstand. Og altså, det er meget normalt med en 3 døgn, men jeg har set også nogen, der har været uger om det, men det er fordi, de så er blevet pumpet ind med morfin, altså med bedøvende midler af mange forskellige arter. Ikke? Men ellers så, når man så er klar der, så bliver man jo så ført op igennem sjælens skakt. De fleste kalder den sjælens tunnel, men det er altså, den er lodret. Og jeg har prøvet at være inde i den måske 600-800 gange med afdøde. Ikke? Og det er meget interessant, og det er virkelig utroligt at se, at den her renseproces, der ligger inde i sjælens skakt, den kan man egentlig godt få lov til at rense allerede i levende liv. Man skal bare være opmærksom på det. Når man tænker tilbage i sit liv, så vil der altid være nogle vedhæftninger, hvor man siger, der var man altså ikke helt fair, eller der var man ikke god og sådan noget. Så kan man bede om at få det slet. Og hvis ikke man gør det, jamen så bliver man præsenteret for ligesom i et galleri, altså i sjælens skakt. Altså, det er svært at sige, men fordi den har ingen enige dimensioner. Man kan ikke sige, at den er 2 meter bred, den kan måske være 2 kilometer. Altså, der er ikke rigtig mål på dem. Men alle de mange gange, jeg har været op med afdøde, der bliver vi så præsenteret for billeder på den indvendige side af skakten. Og når så spørger vedkommende, om det er blevet forstået, så kan man få lov til at ændre det. Men nu er det betragtet som værende den negative side af det, men der er sandelig også positive betragtninger derinde, ikke? Hvor man kan se for eksempel, at det er en, der har været meget naturinteresseret, og det står som et meget smukt billede for eksempel. Det er bare for at sige også det positive, ikke? Så kan der være det, at man har forbigået nogle personer på en eller anden måde, og det bliver man så præsenteret for. Men alt i alt, så når man kommer op, for ved toppen af skakten, så bliver man mødt af et helt fantastisk blændende lys. Det er ikke hvidt, det er meget meleret smukt, utrolig smukt, men det er meget intenst. Men jeg tror ikke rigtig, der findes ord for det, altså det er kun en tilnærmelse, det jeg siger her. Og så bliver man mødt af 2 bevidsthedsstøtter, vil jeg nærmest kalde dem. De vibrerer, de er altså totalt mætte af bevidsthed.
Og det kan man så sige, det er porten, man skal igennem, altså det er bevidsthedsporten. Og så de gange, jeg har været om med de afdøde, der skal vedkommende så gå over imellem, jeg bliver stående, så skal vedkommende gå over, vende sig om og give mig et tegn på, altså et helt specielt persontegn, som jeg skal tage med ned igen til de efterladte, for at sige, hvor vedkommende sådan. Og det er en meget enkel handling mange gange. Og dermed så overtager de der søjler jo videre transporten, og det kan så blive på 3. plan, 4. plan, eller hvis vi siger 3. plan, 4. trin eller sådan noget. Altså jeg har lavet 7 planer med 7 trin. Der bliver man så anbragt afhængig af, hvad man har lavet på jorden. Og hvis man har været en god dreng, så bliver man jo placeret ind på der, hvor de gode drenge er, ikke? Eller de gode. Altså, man kommer ind på samme niveau, hvor man er i svingens hastigheder, som passer. Det er sådan set det vigtigste, det der. Og så som sagt, altså, hvis man kommer godt stykke op, så kan du måske gå 200 år, inden man kommer ned igen 300 år. Eller sådan noget. Det kan man sådan set selv bestemme, afhængig af, hvad man synes og oplever her på jorden, ikke? Så det er jo, altså det er meget logiske systemer, så der er egentlig ikke noget særligt mystisk i dem. Det er der ikke. Altså det værste, det er jo, når det er selvmordere eller mordere, ikke, som har lavet noget dybt kriminelt. Altså selvmordere, de får meget sjældent lov til at komme op, fordi de har brudt reglerne. Men jeg har haft en del også inden for patientgruppen som selvmordere. Og jeg kan godt forstå dem, fordi deres liv der har været forfærdeligt. Men altså, hvis de begår handlingen, så kommer de ned nogle ganske få uger eller måneder efter. Starter forfra. I det samme? Ja. Næsten? Ja. Et andet sted, men samme mønster. Og det er grimt. Ja, altså grimt. Men det er jo fordi, sådan er loven. Altså, jeg vil godt give et eksempel på det. For derude, hvor alt bliver bestemt, det er jo det, der altid interesserer mig, det er at finde ud af, hvem søren er det en, der bestemmer, om jeg skal gå til bageren og købe en stang wienerbrød eller noget andet, ikke? Eller købe den og den bil eller sådan noget. Ikke? Fordi der er jo helt klare bestemmelser på, der er jo ikke noget, der er tilfældigt. Og det er 7 store bevidstheder, der ligger langt uden for universerne. Og de ved nøjagtigt, hvem vi er. Og de er altid vidste. Og de ved, hvad der skal foregå de næste 10 millioner år, hvis man er her så længe. Og derfor er det meget nødvendigt at komme i kontakt med dem også for at spørge, om man kan hjælpe dem, om man kan gøre noget, eller om de synes, at de vil gøre det på en anden måde. Ikke? Har du gjort det? Ja, det har jeg. Hvad har du gjort for dem så? Jeg måtte rette lidt på den ene af dem. Og det troede jeg ikke var rigtigt, men da jeg blev præsenteret til mig, der kommer det der, ej, det kan man nok ikke, fordi når de er så meget bevidste, ikke? Men det vil sige, der har altså været lidt evolutionsuro på et tidspunkt, og det gjorde så, at de ikke var, de var ikke helt i samstemmende. Og da jeg så gjorde det, og det viser meget kontant, fordi min krop begynder at vibrere, så ved jeg, at der er noget galt et eller andet sted. Og så, når jeg så får kontakt på dem, og så stiller jeg nok spørgsmål et par gange for at være helt sikker, eller hvor meget man nu kan blive sikker på det der. Og når jeg så gør det, altså det de beder mig om at gøre, så falder min krop helt excellent til ro straks efter. Og så ved jeg, så tror jeg, så mener jeg, at jeg har fået det.